Nej. Har I nogen idé om, hvad det er? Nej. Ingen idé. Nej. Jeg har hørt det før, men... Lidt. Jeg tror, jeg ved, hvad det er. Hvad tror du, det er? Er det ikke det der, hvor at sådan noget ADHD-børn og sådan noget specielt, der har specielt behov, skal være i klassen? Normale klasser. Jamen, på skolen her, der har vi jo lavet et værdigrundlag, der siger, at alle børn skal være et inkluderende fællesskab. Det vil sige, at alle børn skal have mulighed for at blive inkluderet. Op fra forvaltningens side af, der har de jo haft en idé om, at det var børn med særlige behov, der skulle inkluderes. Inklusionsbarn, så følger der jo nogle penge med på en eller anden måde, eller noget tid med til nogle lærere kan tage sig af en. Men når man er inklusionsbarn, så i hvert fald, så det der kendetegn, det er, at man kan ikke indgå i klassesammenhæng, uden at få en eller anden form for hjælp. Om det så ved, at der er en ekstra lærer, eller lærerne forbereder undervisningen på en særlig måde til børnene. Men vi arbejder meget for tanken om, at alle børn skal have mulighed for at inkluderes, fordi hvis man siger, når man arbejder med børn med særlige behov, så kan der være 3 ting, der spiller ind. Det er, hvordan de fagligt udvikler sig, hvordan de socialt udvikler sig, og hvordan de personligt udvikler sig. Og så måler man ligesom på det, og tilrettelægger undervisning ud fra det, for at sikre sig, at de har det godt. Men det skal alle børn have en chance for. Ja. Det vil jo være, det er jo lidt mærkeligt at sige, at kun nogen skal inkluderes, og så skal nogen ikke. Hvordan kan I mærke, at I er inkluderet? Fordi man er en del af fællesskabet. Hvad vil jeg andre? Det er nogen af dem samme. Ja. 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 Lidt. Hvorfor? Ja. Altså sådan, der er ikke rigtig nogen, der sådan er udenfor, så vi er sådan alle sammen i en sovegruppe. Der er plads til alle. Det er jo meget forskelligt, for det kommer jo an på, hvem man er. Der er jo nogen, der har... Det er jo forskellige ting, man kan have svært ved. Så de børn, der har svært ved at organisere deres ting selv, eller huske dem selv, de skal jo have nogle hjælpemidler, så de kan huske deres ting, eller til at organisere deres ting. I madkundskab for eksempel, i en 6. klasse, der er nogle af grupperne, de er nødt til at lave aftaler fra start af, om hvem der skal lave hvad, når de rydder op. Fordi ellers er der nogle af klassekammerater, der ikke rigtig kan hjælpe til, for så ved de ikke, hvad de skal gå i gang med. Så det kommer meget ind på, hvad det er, man har svært ved. Så det er meget individuelt. Ja. Det er jo altid. Synes du, at der er nogle bestemte tidspunkter? Så synes bare, det er hele tiden? Ja. Nej. Nej, det tror jeg ikke. En elev, der har svært ved at huske sine ting. Der er en elev, der har svært ved at hjælpe til i madkundskab, fordi personen ikke kan overskue, hvad der skal ske. Der er en 3. elev, der er måske ordblind, og der er en 4. elev, der har brug for at sidde afskærmet, fordi vedkommende måske har ADHD og ikke kan tåle så mange indtryk. Og så er der en masse andre elever, som jo, ligesom jer og som alle andre børn, bare har forskellige behov. Et barn kan have nogle helt særlige behov, der kræver nogle særlige strukturer eller nogle særlige redskaber. Det kan være, i de små klasser er det meget piktogrammer. Barnet skal have et særligt program for dagen med billeder, så man kan flytte et billede. Nu har jeg lavet det, næste billede, nu skal jeg lave det. Det kan være omfangsrigt, og det kan betyde, at hvis læreren skulle nå at lave alt det til en elev, så kan vedkommende ikke nå de andre elever, så det kan kræve nogle ekstra ressourcer. Så den største udfordring, det er jo at få tid til at nå at forudse alle de ting, der kan gå galt, hver gang man skal lave et undervisningsforløb. For det er jo forskelligt alt efter, hvad man har svært ved. Så er det mange forskellige ting, der skal tages hensyn til. Jamen, man er inkluderet, når personen føler sig som en del af det fællesskab, man er i. Det kan være en klasse, det kan være på årgangen. Når man føler, at man har en social status, du har nogle venner. Man kan sige, at nogle børn har ikke brug for mange venner, men det kan være en ven eller en relation. Når du føler, at du er velkommen, du kan være en del af en gruppe, kan snakke med nogen, du bliver taget imod. Du får at vide, når du gør noget godt, og du gør noget skidt, ikke? Man er inkluderet, når man kan deltage i undervisningen og få lært noget. Jeg tror, man kan skelne mellem, at elever kan blive rummet i folkeskolen, og de kan blive inkluderet. Hvis man bliver rummet, så sidder man der bare. Så er man til stede, og man
forstyrrer ikke nogen, man generer ikke nogen, man får heller ikke noget ud af det. Så når man er inkluderet, så er det fordi, man kan være med i undervisningen, kan læse de samme historier. Måske med ørerne, eller måske ved at få dem læst højt, men for man er inkluderet, så er man med i læringsprocesserne. Man er inkluderet, når man udvikler sig fagligt, for det skal du også have mulighed for. Det kan være på forskellige niveauer. Nogle er dygtige, nogle er mindre dygtige, nogle er rigtig svage. Til nogle fag, så kan det være omvendt i andre fag. Så der skal du udvikle dig inden for dit eget niveau. Og så skal du have en mulighed for en personlig udvikling. Og det skal man jo kunne se. Spørgsmålet er, hvordan man kan se det. Ikke? Det faglige er meget nemt. Det sociale kan vi også holde øje med. Det personlige, det kan kræve nogle samtaler.